Bonjour. Jeg gider rigtig til at skrive et blogindlæg for den her uge, så jeg tænkte, at jeg kunne filme det sådan for. Og så kunne jeg også vise jer byen samtidig, så here we go. Ja, jeg har brugt 3 måneder her. Men ja, hvad er der sket i løbet af ugen? Jeg har givet børnene musik, hvilket jeg har fortrudt, fordi de laver ikke andet end at spille Gangnam Style og Pokémon hele tiden. Og det er ikke Pokémon på fransk, det er enten dansk eller engelsk, og de fatter ingenting af det. Og de har ikke engang set Pokémon. Jeg spørger dem, kender I Pokémon? Nej, hvad er Pokémon? Allerede der, så tabte jeg den. De kender ikke Pokémon. Hvad? Og de er 10, 12 og 14 år gamle. De er jo ikke barndom. Okay, nu siger det voldsomt, men stadigvæk. De kender ikke Pokémon. Men ja, de elsker sangen, så det er fedt nok. Ja, og Sjov, han skulle bruge Gangnam Style til noget koncert på skolen, som jeg kommer ind på senere, men de har tjekket og bedt om det i over en uge nu, og jeg har bare ikke givet det. Det tager mig nok et minut at lægge musik ind, men jeg gider det virkelig ikke. Ja, så ikke når de fået det, så det er fint. Ja, og så her i onsdags, der havde vi en matematikprøve, multiplikation. Det er jeg tror det er den 4. og den sidste. Det var et tal mellem 1 og 19 gange, nej, mellem 10 og 19 gange med et tal mellem 10 og 19. Så mellem 100 og 369, ja. Det gik okay for Giro. Han plejer at være den sidste, men den her gang var han den første. Og han havde 80 ud af 100 rigtige. Og det var fedt nok. Han brugte 51 minutter på det. Og så var der Adele. Hun havde 77 ud af 100 rigtige. Og hun brugte 1 time og 5 minutter på det. Og det var også flot nok. Men når det var tal mellem 0 og 9, så var hun den første hele tiden. Så det er fedt nok at se, at Sjov, han har forbedret sig. Og så er der Remy. Remy, det var ham, der blev sidst færdig. Han brugte 1 time og 36 minutter på den. Ryge, men ja, han fik 0 ud af 100 rigtige. Ja, 0. Jeg tog ham i at snyde, så jeg valgte at dumpe ham. Og I ses, hvem prøver at snyde, når jeg er læreren? Altså, jeg skal ikke prøve at snyde, når jeg er læreren. Altså, jeg opdager alt. Og ja, det er fordi, at Firo og Adele, de gik ud af rummet, efter de var færdige og havde fået rettet deres prøve. Så gik de ind i sådan et bibliotek og klaverrum. Så gik jeg så ind og så til dem. Så da jeg kom tilbage, så hørte jeg noget papirlyd, når der går og vifter med et papir. Og så var jeg sådan ret sikker på, at det han snød. Og så bagefter så fik jeg allerede taget mit kamera ned for at tage nogle billeder. Så lagde jeg kameraet til at filme. Og så gik jeg så igen. Og ja, så kom jeg så tilbage efter 1 minut, og så kiggede jeg videoen igennem, og så jeg, at han kiggede på mit papir. Og ja, han har også brugt sin mobil som lommeregner. Ja, det er virkelig tyndt. Så bagefter så sagde jeg, at han skulle gå ud, mens jeg rettede hans prøve. Så gik jeg hen og spurgte ham, om han havde snydt, om han ville indrømme det. Men han blev ved med at sige nej. Og så sagde jeg, at okay, hvis du ikke gider indrømme det, så tag din iPad. Og hvis han bare har sagt ja til at snyde, så havde jeg ikke taget den, men blev ved med at sige nej, så viste jeg ham videoen. Og så sagde han, nå ja, jeg kiggede lige på papiret 1 gang, og det gad jeg ikke. Så jeg tog hans iPad, og så om aftenen, eller fordi han bruger den som sin alarm. Fordi den har en speciel sang, som er rigtig god til at vågne til. Som aften så kommer han ind på mit værelse, og
Så beder han om iPad'en, og bliver så ved med at sige nej. Fordi jeg tænker, han kan lære det, og der er 3 dage tilbage. Så skal han bare lære det nu. Men det forstår han normalt ikke. Og han bliver ved med at sige, s'il te plaît. Og det er sådan værende, det er s'il te plaît. Altså det, please. Og han kan bare ikke forstå, at han ikke får den. Og så efter en halv times s'il te plaît, så ringer han til hans far. Jeg hører ikke samtalen, jeg tror han begynder at græde over det. Fordi den sang, den skal han åbenbart vågne til. Og så ringer faren til mig og siger, at jeg skal give ham den tilbage, og jeg tror, han har lært hans lektie, men som om... Men altså, det skal jeg ikke blande mig i. Hvis faren vil give ham den tilbage, så får han den tilbage. Jeg er dog ikke enig i det. Så var vi også over at besøge Beatrice, vores gamle nanny. Jeg kender ikke rigtig et andet ord for det, men ja. Rengøringsdame, ja, fint. Rengøringsdame, der også laver mad. Ja, det var fedt nok. De spillede Rummikub. Selvfølgelig vandt jeg med min geniale hjerne og sans for matematik. Ja, det var fedt nok. Så lige at se hende og sige farvel. Fordi hun var okay. Så i går, det er fredag den 21. i dag, dommedag, hvad skete der i går? Det var jo der, hvor vi til en koncert på skolen, koncert på skolen, hvor næsten alle børn, de har valgt at lave et skuespil, eller en dans, eller synge, eller hvad de nu vil lave. Og hold nu op, hvor var det ringt. Det er ikke for ondt mod små børn, men det var virkelig ringt. Man skulle tro, de ikke havde øvet sig, og det var så tyndt. Så var der nogen, der prøvede at lave paudier et eller andet, og der var ingen, der grinede. Ingen. Folk, de sad bare og kiggede. Okay, hvad har de gang i? Hvad har de gang i? Jeg forstod jo ingenting af det, fordi man kunne ikke høre noget, og de snakkede tydeligt. Men ja, hvis de havde det sjovt, så var det fint nok. Små børn, ja, de kan godt have øvet sig noget mere. Og det var virkelig ikke et show, jeg synes, der var nogenlunde under. Og det eneste, der var underholdende, det var, hvor lidt de havde. Så det er godt, det er uhøfligt, men jeg så også ville Tiger Woods i stedet for. Altså Tiger Woods Pro Golf Tour America eller sådan noget. Det var mere underholdende. Ja, det er jeg ked af. Jeg skal nok lade være en anden gang. Ja, og så var bilen også på værksted i går, fordi der var en lampe i bilen, der blinkede. Og jeg ved ikke hvorfor. Det skete bare lige pludselig. Det brugte jeg så 4 timer om min morgen på at stå og vente og alt muligt. Så det var rimelig nederen. Hvad er der mere? Jo, jeg har fået en iPhone. Mange tak, duen. Det er fedt nok, for så at jeg kan bruge den, fordi jeg ikke har noget micro-SIM-kort, så jeg kan ikke rigtig sætte iPhone op. Det var rigtig meningen, at jeg skulle have fået den omkring den 8. eller sådan noget. Så bare ventet hver dag fra 10 til 2 på, at postbuddet kom. Og hver gang det kom, Philip han fik pakker hver dag. Et eller andet, der skulle underskrives. Styrer der bare ud. Og iPhone, den var der aldrig. Så her i mandags, så kom den så endelig. Så fedt. Skynder mig hjem og proppe den i stikkerne i computeren til iTunes. Og det virker ikke. Så efter 2 timer, så finder jeg, at man skal have SIM-kort. Så altså jeg regner med, at man skal have SIM-kort, ellers så det var mig, der virkelig er ringe. Ja. Så jeg får SIM-kort på i morgen. Så det bliver fedt. Ja, og så
så har jeg jo som sagt, eller som skrevet, ødelagt nogle, men jeg har gjort noget dumt. Jeg har ødelagt en, nej, ikke ødelagt, men sådan skilt ad en lampe i køkkenet. Jeg skal nok komme ind til den. Og så har jeg gjort noget dumt med bilen. Det viser jeg lige nu. Huset det ligger lige herovre ved siden af kirken. Ja, jeg håber, jeg har nyt rundvisning af, eller Tour de Bouvres. Ja, en lille by. Ja, jeg ved ikke, jeg skal sige om byen. Det er en gammel by, og det er fint. Ja, det er min sidste dag. Det er min sidste dag her. Okay, jeg er der også i morgen, men ja, jeg rejser. Jeg regner med at tage afsted der ved 9-tiden, og så til toget til Paris. Så ja, det skal nok blive fedt. Det er sådan 2 timers rejse. Det skal nok gå hurtigt. Jeg åbner den ikke. Porten. Se hvor lille porten er. Ja, okay, det er for video, men stadigvæk. Det er super lille. Den er super lille. Bilen kan lige være der. Lige. Så jeg har været uheldig 3 gange og ramme porten. Det der, jeg tror det er et mærke efter mig. Jeg har ramt det her sted 2 gange. Og så har jeg også ramt det et andet sted her 1 gang med sidespejlet. Ret uheldigt. Men, ja. Og jeg har fortalt det til Philip, og han siger det er okay. Så det er heldigt. Men ja, rejser i morgen, og så regner jeg med at slappe af og få sat min telefon op, så jeg endelig kan bruge den, og så regner jeg med at bruge min ferie på at arbejde hos Restudikør. Det har jeg nok læst, for jeg har nævnt det så mange gange. Men ja, det bliver fedt nok. Jeg har været der 1 gang jo, og det er så super, det er så fedt. Virkelig, jeg vil arbejde der så meget jeg kan. Det er så fedt. Selv hvis jeg kommer på ferie i Paris igen, så skal jeg virkelig arbejde der. Det er så fedt. Okay, ja. Der er nogle ridser i sidespejlet. Det er ikke så slemt. Der er også nogle ridser her. Ja, det er okay. Det er ikke så slemt. Kom til at samle bilen. Og hvad er der mere? Ja, jeg er også med til kirke. I kirke den 24. Det er åbenbart noget, alle katolikker i Frankrig gør. Og jeg tænker, det gør fedt nok at prøve. Jeg fik ideen fra koret, som ville tage kirke, så jeg tænker, det skal jeg også prøve. Nu er jeg alligevel i Frankrig over julen, så det skal nok blive fedt. Skal I finde nøglen? Okay, nu har jeg så fikset det, jeg havde ødelagt. Ja, det er den der lampe. Det var virkelig uheldigt. Fordi jeg skal åbne det her vindue. Og så lukkede det 1 gang. Okay, så mit kamera det vælger at overophede, fordi det er så ringt. Så er den stoppet bare lige pludselig. Det kan jeg så se. Men i stedet for at gå frem og tilbage, så viser jeg det bare lige nu. De her ting, jeg sidder fordækket i, jeg ved virkelig ikke, hvad det hedder. Det er plastikting. Jeg ved ikke, om den var der til at starte med, eller om der kun var 3. Der er en på hvert dæk, ja, undtagen det her. Men det var på et tidspunkt, hvor jeg er på vej hjem fra skole, hvor der var rimelig varmt i bilen.
Og så rullede jeg vinduet ud af bilen, og så stak jeg hovedet ud, mens den kørte. Og så ramte jeg en vejkant. Jeg ved ikke, om den er faldet af der, eller om den aldrig har været der, men ja, det var sjovt nok. Og der var heldigvis ingen, der så det. Pas på med at stikke hovedet ud af vinduet, mens man kører. Ja, tilbage til huset, så viser jeg lige, hvordan jeg ødelagde eller skilte lampen med. Og jeg ved ikke, stort set alle huse i Frankrig, og det er Frankrig. Okay, jeg har været i det her område, og så Paris, men ja, begge de steder, der er ved alle huse, der er en port, så ja, en port til at komme ind. Alle huse virkelig. Og så er der skodder for vinduerne. Jeg tror virkelig, de er bange for indbrud. Okay, men ja, selvfølgelig, hvem vil gerne have indbrud, men altså Danmark, der er alle huse bare åbne. Så det er meget forskelligt. Okay, vinduet. Jeg åbnede, jeg ved ikke, hvor meget jeg har sagt før. Jeg gider ikke til at se hele videoen igennem, men ja, jeg åbnede vinduet en gang, så smækkede det. Blev jeg sur, så åbnede jeg det noget kraftigere. Og så den her pind, den kørte ukontrolleret rundt. Og så ramte den en af lysene. Ja. Og så væltede den. Væltede lyset. Det der skulle ligne stearinlys. Så væltede det, men ledningen den holdt heldigvis fast i det. Så jeg skrev noget lige med noget gaffatape og fikset det. Men så tænkte jeg, okay, jeg kan godt lige fikse det ordentligt. Så tog jeg også simpelthen og købte noget superlim og kostede 3 €, så fik jeg det fikset. Men ja, jeg ved ikke om der er mere. Rejser i morgen. Paris. Familien er der ikke, når jeg ankommer. Det er lidt trist. De rejser i aften, her i dag. Ja, så jeg har ikke mødt Theo, drengen jeg skal passe. Ja, før og efter nytår. Det er lidt nederen. Jeg har mødt pigen på 16. Tatjana. Jeg kommer ikke til at passe hende særlig meget. Ja. Ja, det var fedt nok, at de taler dansk. Ja, det skal nok blive godt. Så kommer jeg endelig til at gå i skole. Yeah, skole! Ja. Så jeg tror, det var det. God jul, og jeg ved ikke hvad. Held og lykke med alt. Ja, god jul. Jeg ved ikke, måske laver jeg en video mere. Det er noget af det der, når jeg sidder og skriver på en computer, og så kommer jeg og retter, jeg ved ikke hvad. Ja, så meget går jeg op i det. Så jeg håber, at det virkelig er sat de kommer og punkter mig rigtigt. Men ja, hygge jer. Ja, det er Chirot, der fik lov til at køre bilen af sin far. Og så, ja, han fik lov til at køre rundt ind i haven. Så kørte han rundt i nuller. Ja. Han gik i stå. Jeg ved ikke, om jeg har skrevet om det. Det tror jeg har. Ja, rigtig mange gange træk. Og jeg tror, det er det, der endte med at gøre skade på bilen, så den skal på værksted. Ja, jeg skal nok smide nogle billeder op af koncerten, og hvis jeg har billeder og videoen af Remi, der snyder. Det er så godt. Vi overvejer virkelig. Det er så fedt at være lærer her, fordi man kan bare give prøver. Og det er sådan, jeg bare finder på nettet, og jeg brugte 20 minutter for den, og jeg havde 5 fejl. Ja, jeg havde fejl. 95 ud af 100. Nogle dumme antagelser, for jeg ikke havde brugt tid på det, men ja. Så bare give dem prøver, og jeg ved ikke hvad. Og de hader det. De hader det. Det er så sjovt. Det er en af fordelene ved at være lærer, tror jeg. Det er derfor, man bliver lærer. Man kan bare give prøver. Det er så sjovt. Men ja, I hygger jer. You happy.